alle sammen. Velkommen til en YouTube-video. I dag der skal vi simpelthen smage sådan en her. Det bliver lige formet i billedet. Slik mix sour. Så ja. Her der står look up på noget godt med det gule. Det ligner, det er slik mix. Det er dejligt, det er nemt. Så er der bare sådan en almindelig sur noget, som skal tage åbne. Ej, de lugter af Click Mix. Det er jo min. Nu kommer jeg til at se, hvor surt. Ej, kameraet kan ikke opfange det. Jeg ved ikke, om I kan se det så videre end normale vinger mere. Men den her, den er gul, så lad os prøve at tage den. Det her er ret sur. For en nybegynder. Jeg kan godt smage de sure. Men sådan. Det er ikke sur, det smager bare godt. Men jeg synes, det er godt. Den giver sådan helt 8 ud af 10. Der er sådan mere smag til dem. Virkelig god. Men der kan I se, det glimrer helt. Kom med her. Nej, kom med. Nå. Du er altså en video. Hej.